Sæt dem, sagde Inge Lomark, og klassen satte sig. Slå bogen op på side 7, og de slog bogen op på side 7. Og så tog de fat på økosystemerne, naturhusholdningerne, de indbyrdes afhængighedsforhold arterne imellem, mellem de levende organismer og deres omgivelser, samspillet mellem samfund og rum. Fra blandingsskovens fødenet kom de til engens fødekæde, fra floderne til søerne, og endelig til ørkenen og til Vadehavet. De kan se, intet dyr, intet menneske kan eksistere helt isoleret. Der er konkurrence mellem de levende organismer, og er til også noget i retning af samarbejde, men det hører nærmest til sjældenhederne. De vigtigste former for samliv er konkurrence og rovdyr-bytteforhold. Inge Lomark nød sig ikke presse. Hun var kendt for, at hun kunne stramme tøjlerne og holde kort snor helt uden raserianfald og smide rundt med nøgleknæppen, og det var hun stolt af. Man kunne altid løsne grebet. Et opmuntrende ord af og til, når de mindst ventede det. Det vigtige var at vise eleverne retningen, og give dem skyklapper på for at fremme deres koncentrationsevne. Og hvis der engang imellem virkelig var uro, behøvede man bare krasse med fingerneglen hen over tavlen, eller fortælle om hundebælgenrummet. Det var under alle omstændigheder det bedste for eleverne at lade dem mærke hvert sekund, at de var udleveret til hende, i stedet for at foregøjle dem, at de havde noget som helst, de skulle have sagt. Hos ingen var der ingen medindflydelse, ingen valgmuligheder. Ingen havde noget valg. Selektion fandtes, og ellers senere. Året begyndte. Inge Lomark så ud over de 3 rækker borde og stole, og bevægede ikke hovedet så meget som en centimeter. Det havde hun indøvet til perfektion i løbet af alle årene. Det almægtige, ubevægelige blik. Ifølge statistikken var der altid mindst 2 iblandt, som virkelig interesserede sig for faget. Men det så ud til, at statistikken var i fare. Normalfordelingen var her, normalfordelingen var der. Hvordan i alverden var de kommet ind her? Man kunne se de 6 ugers driverliv på dem. Bøgerne havde ingen af dem slået op. Sommerferie. Ikke helt så langt som tidligere, men stadig for langt. Det ville i hvert fald være en måned, inden man havde vendt dem til skolens biorytme igen. I det mindste behøvede hun ikke at høre på deres historier. Den kunne de fortælle til Schwanneke. Hun arrangerede en lær hinanden at kende-leg med alle nye klasser. Efter en halv time var alle deltagerne filtreret ind i trådene fra et nøglerødt uldgarn og kunne remse navne og hobbyer op på deres sidekammerater. Kun hister her var et par klasser optaget. Det gjorde det først rigtig i øjefald, når man få der var sparsomt publikum i hendes naturteater. 12 elever, 5 drenge, 7 piger. Den 13. var vendt tilbage til realskolen igen, selvom Schwanneke havde lagt sig gevaldigt i selen for ham med løbende ekstra undervisning, besøg i hjemmet, psykologiske udtalelser, en eller anden koncentrationsforstyrrelse. Ja, hvad der dog ikke fandtes. Alt sammen udviklingsforstyrrelser, som man havde læst sig til. Efter ordblindhed, svaghed i regning. Hvad ville det næste blive? En biologiallergi. Førhen fandtes der kun usportslige og umusikalske elever, og de skulle alligevel ud at løbe og synge med. Alt sammen kun et spørgsmål om vilje.